Og det var den dag, da far og mor skulle ud og spise på fin restaurant. Skøn dig, søde. Du er for sent på den. Nej, du kan ikke have røgser på til smoking. Og hvad? Hvorfor det? Bare de nu kan finde ud af det med maden. Tim, kom lige med ud i køkkenet. Vil du ikke godt sørge for, at I får noget at spise? Se, der er brødet, osten, to slags pølse, og her i køleskabet, salat og saft. Og Gud, jeg har glemt at pudre næsen. Ja, mor, bla bla, selvfølgelig mor, det skal jeg nok, mor, bla bla bla. Ja, mor, ja, det gør jeg, mor, selvfølgelig. Hvor er du, skat? Vi har travlt og Thomas. Husk nu, at I skal i seng, når klokken er 10. Ja, det er, når den lille viser står på 10, og den store viser står på 12. Ja, så farmand, jeg kan da godt klokken. Ja, selvfølgelig kan du det, ja. Og hvad er jøsses, klokken er mange. Ja. Kom så, du. Ja, Fifi. Nu skal vi lege vilde dyr. Wow! Nej, vent, Tim. Jeg har en bedre idé. Flyvning! Nej, hellere. Hejdyk! Nej, vent. Vi er brandmænd. Nej, stop, Tim. Altså, hvis vi leger, at jeg skal ud med en sød pige og... Ja! Død over blegeansigterne! Hør nu her, herr monsieur. Monsieur? Ja, er de parat til deres fine gæster? Gæster? Korrekt. Her på deres fine restaurant. Rang? Ja, prøv blot at se. Og hop, den verdensberømte kok, Le Fif. Meget fint, herr monsieur. Jeg tror, de fine gæster er på vej. Nå, men når skal vi lege, om jeg må spørge? Jo, nu skal du høre, fordi vi... Herre monsieur, sylverplæ. Hvad skal I forestille? Vi er da her fine og fri dame. Goddag, herre monsieur. Vi har bestilt bord i deres meget fine restaurant. Oh la la, denne vej. Hvem er det? Det er deres bodyguard. Er fin. Han passer på de fine. Nedevel. Altså, senere, i det rette øjeblik, vil jeg godt holde en lille tale for fridamme. Hvad tisker I om jeg må spørge? Og skal en gentleman ikke holde stolen for damen, om jeg må spørge? Jo. Ja, op i den er fin. Ja, og vinkortet, tak. Det ser jo fortrinligt ud. Til to, tak. Men jeg skulle holde min tale nu. Hvor er den nu, ja? Åh, er fin. Hvis de lige vil have mig undskyld, jeg skal... Pyre min næse. Tudelu. Hvordan skal jeg måske egentlig holde talen? Måske sådan lidt voksenagtigt. Kære fru dame. Eller måske sjov. Nej, eller smart. Hej, skat. Hvad så? Hvem taler du til, om jeg må spørge? Nå, der kommer herr monsieur med vinen.
Nej, hvor flot er fin. Nu skal de jo prøves med. Sig mig, hvad er dog det? Det er bare limonaden med lidt citron i og lidt salt i, så det smager sådan voksen. Hvis det ikke gør noget, så vil jeg altså godt have almindelig limonade, herr monsieur. Og menukortet, tak. Ja, tak til to. Der går. Buff, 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 ja. Gå væk alle sammen. Gå, gå, rifter. Røv rundt i krydden. Come on, come on. Kom. Kylling. Og nu, kære fru dame, hvis jeg... Nej, der kommer maden! Tak, herr monsieur. Tak. Ja. Nu har jeg altså en lille overraskelse, som er... Jeg godt vil... Sikken overraskelse, som de dog kan. Og så lægger maden ser ud, lad os krupsyten. Det var godt at få noget i skutten. Jamen, du milde er fin. Flere surpriser. Okay, fru dame. Må jeg byde på en dans? Oh la la. Er fin. Ups. Godt snublet. Nej, for en sød tegning. Ja. Den er til dig, Frida. I sikke en fin overraskelse. Dikke, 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 dikke. Da. Der er bodyguard. Så er det sengetid. Men jeg har vist også været længe nok ude nu. Åh, ja. Hjemme igen. Bare de nu har fundet ud af det med maden. Nå ja, det ser det der ud til. Sikke dog et råd. Bare de nu har moret sig. Nå, det har de da vist. Sikke dog et råd. Shhh. Nej, se. Hvor er de søde. Ja, det var den dag, hvor mor og far slet ikke havde behøvet at gå ud for at komme på fin restaurant.